til Dorset Folke og til Avangang. I really hope that the people from the M og gøre plads til alle de følelser, der kan opstå. Vi skal huske på, at Kisatira Savaput Tæt, som er Tuli Folke. Vores forfædre. Der har været 10.000 amerikanske soldater og 27 militærbaser. og kaster den af helvede til.